Velkommen til Diætistens Bog. I dag har vi jo, jeg har fået mange spørgsmål, så det er vi rigtig glade for. Og vi må tage et af gangen simpelthen. Så i dag handler det om, at der er blevet spurgt. Jeg tænker, jeg ikke er den eneste 40-plusser, der sukker efter at leve vegetarisk. Hvor er faldgrupperne især, og hvor skal man kigge hen i forhold til opskrifter? Godt. Det er du ikke den eneste. Nej, der er mange, der gerne vil leve vegetarisk. Og det gode er, at det er vegetarisk og ikke vegansk. Ikke fordi der er noget galt med det, men det er bare, når man er 40+, så er man lidt afhængig af, at man ikke skal tage på, og man skal passe på sin muskelmasse. Så der er vi altså lidt glade for proteiner, fordi ellers så mister vi lidt den der muskelmasse over tid. Og vi skal have cirka, hvis vi er 40+, så skal lave vægttab, 1 gram protein per kilo legemsvægt per dag. Og proteinerne til vores muskel får vi primært fra kød. Så når vi ikke vil spise kød, jamen så skal vi have det fra skyr, ost og æg helst. Vi kan også få det fra kikærter og linser og bælfrugt osv. Der er 2 ting, man skal være opmærksom på, når man beslutter sig for at gå over i en vegetarisk retning. Den ene er, om man er dækket i protein, det vil sige, at man skal have beregnet, hvor meget ost, skyr, æg, der så skal leveres hver dag, for at få det der niveau til at være stabilt hen over ugen og dagen. Det andet er, at man typisk kommer til at spise dobbelt kulhydrat. Og det er fordi, hvis vi tager for eksempel en dal, så er der jo linser i den. Og i linserne og i alle bælfrugterne er der ret meget kulhydrat, helt op til 60 gram kulhydrat per 100 gram. Og der er også protein i omkring 9 gram, når det er spiseklart per 100. I kød er der 20 gram per 100, så det er bare sådan, for man kan se forskellen. Så hvis man nu tager dalen, så er den sådan set fint nok. Problemet er, hvis man spiser brød til den, som mange vegetariske opskrifter foreslår, så er det, man får dobbelt kulhydrat. Og det skal jo forbrændes på en eller anden måde. Så når man går over i en vegetarisk retning, så skal man være obs på ikke at spise for mange kulhydrater, altså i hver måltid. Og man skal passe på, at man ikke får for lidt protein, fordi så bliver man simpelthen ikke mæt nok. Man får et ustabilt blodsukker, og man mister grundstenen til vores muskelmasse. Det gode ved den vegetariske kost er jo, at man bliver dybt afhængig af at spise rigtig mange grøntsager, hvis man skal blive mæt. Så grøntsagsniveauet bliver jo hurtigt skruet op tæt på 1000 gram om dagen, hvilket er udmærket i sundhedsmæssig regi. Men det hele skal altså ligesom spille lidt sammen, og man kan bruge stort set alle opskrifter. Det er bare det her med at finde ud af, hvor er kulhydraten henne, og at man ikke skal spise det dobbelt. Hvis der er bælfrugter i, så skal man tænke, så har jeg fået min kulhydrat. Så skal jeg ikke også spise ris, kartofler og brød siden af. Godt. Så det er jo, hvis man er 40+, så skal tabe sig. Det skal vi lige huske. Det var udgangspunktet. Så den næste ting, det er, at der står, hvordan er det nu med rødfrugter. Og rødfrugter er vi jo glade for. På nær sød kartoffel og kartoffel. De to, de tæller lidt som en tilgængelig kulhydrat, det vil sige noget, vi skal holde styr på, hvis vi snakker vægttab, så skal vi have talt dem med. De andre grøntsager, rødfrugtgrøntsager, de kører bare derudad med masser af fiber og antioxidanter og vigtige ting, vi skal have plantestoffer til vores immunforsvar og vores tarm. Og rigtig godt at bruge mange af rødfrugterne nu, hvor de er i sæson, og hvor man kan hente dem tæt på sig, så de ikke er blevet fragtet så langt, og der er god krudt i dem. Det er en god idé at skrue op for dem nu, så man ikke bliver træt af kål. Ja, det hører jeg nemlig nogen, der siger noget om, at de er lidt træt af kål nu. Det er blevet november, snart december. Så op med de varme retter og med mere rodfrugt, så vi kan have den gode kål til gode lidt senere i det nye år. Ja, så det var egentlig det for i dag.
Og send gerne dine spørgsmål ind til info@hartvig-engel.dk. Så tager vi det op og svarer. Vi synes, det er rigtig hyggeligt og spændende, og jeg håber, rigtig mange kan få noget ud af det, at vi gør det på den her måde. Yes, god dag!